Vi kommer fra Vestertorp Efterskole, skole for musik, teater og kunst. Vi er en efterskole for 8., 9. og 10. klasse, og i dag er vi taget på messe for at fortælle om, hvad det er for en skole, vi laver. På efterskolen bor man sammen med 76 andre elever på en elevfløj. Pigerne foran og drengene for neden. Man kan lave musik, teater og kunst fra morgen til aften. Øvelokalerne står åbne, det er bare at gå over og øve. Vi har taget nogle elever med på efterskole eller på messe i dag, fordi det er jo selvfølgelig vores elever, der fortæller den bedste historie om, hvad efterskoleliv på Vestertorp Efterskole er for noget. Man kan få musik eller teater på linje, man kan få 8 timer om ugen, og man kan få kunst 4 timer om ugen. Insisterer du på at lave musik, teater og kunst, kunne Vestertorp Efterskole meget vel være noget for dig. Gå ind på vores hjemmeside og læs mere, eller mød os på Facebook. Velkommen hjem.